Vi står her i Frederiksberg Rådhus i dag. Det er den europæiske uge for affaldsforebyggelse, og Stofspildermad bidrager i dag med frugtformidling, som laver restemad. Og der kan man så se på Stofspildermadstanden, hvor der er en masse interesse omkring det. Ja, jeg holder den. Okay, så er vi i Frederiksberg Rådhus, hvor det er genbrugsdag, fordi vi skal jo fejre den europæiske affaldsuge. Og hvad er mere nærliggende end at stå og minde alle vores medborgere om, at mad, som måske lige skal til ind i skraldespanden, det kunne faktisk måske blive til en ny ret. For eksempel så har vi lige nogle kogte kartofler i dag, som vi har fået ude fra Klostervænget skole. Og dem kan man jo lave en hurtig lille suppe af, og så har man en forret til næste dag. Og suppen, den har vi herovre i gryden, og fordi det jo er efterår, så er den jo fyldt med alle sæsonens dejlige kål, og ja, så bliver det bare en vanvittig god start på aftens måltid med sådan en hurtig lille forretssuppe. Dejligt. Kender I selv her? Ja. De har lige lavet perlebyg.